Der er dage, hvor jeg ikke er mig selv, men i det mindste er jeg ikke alene om det. Hun er ofte gamle dage, et talkshow eller et madprogram på tur. Jeg vil hellere være Morgan Freeman i rollen som Gud. Efter 12 år sætter han stadig glassene i skabet med åbningen nedad. Konen gør det omvendt. På den måde kan de også holde regnskab med, hvem der sidst har tømt opvaskemaskinen. Der er dage, hvor jeg undrer mig over den tydelige tidslinje i hendes ansigt, hvor jeg slet ikke kan vriste blikket fra den. Den begynder lige over venstre øjenbryn og løber som en plovfure tværs over panden og slutter lige omkring Kristi fødsel og forlener et smukt, men ellers ordinært ansigt med et intenst udtryk. Og straks melder spørgsmålet sig selvfølgelig: What time is love? Der er dage, hvor alting handler om mig og mine tekster. Som forfatter kan man drømme om at skrive en tekst, siger hun, som siger alt, ja, måske kan man slet ikke lade være, men hvis det faktisk lykkedes, vil man straks opdage, at teksten ikke fungerer, eller man ikke er vågen, eller at det ikke er ens egen, men bare et ubevidst plagiat. Der er morgener, hvor jeg kun hører klassisk for hendes skyld, men selvom jeg er en forstående elsker, og det er jeg jo, kan jeg simpelthen ikke finde ud af at have sex til Ravels Bolero. Bare lyt, siger hun så, til lilletrummens rytme. Lilletrummen er grundstammen i Ravels Bolero. Der er dage, hvor jeg forestiller mig, at kranførerne i himlen over Berlin eksperimenterer med mikrosøvn. Sovende, siddende med en teske i hånden som Dali, der vågnede, når den ramte jorden, og de tunge betonbyggeblokke accelererer i frit fald mod gadeplan, og er lige ved at smadre ned i endnu ufærdige bygninger, inden skeen rammer gulvet. Og nogle gange, mens jeg forestiller mig det, nynner jeg en stille vuggevise. Der er dage, hvor jeg tror, jeg skal dø, og nætter, hvor jeg ved det. Det ender også med, at du dør. Måske har du selv indflydelse på, hvordan og hvornår det sker. Måske har du selv valgt, hvor du vil ligge og formulde, eller stå i en urne omgivet af resten af støvfamilien. Men uanset hvad, ender det med, at du dør, og før du dør, bliver du hjælpeløs. Måske kun i de aller sidste minutter af dit liv, mens du ligger i ambulancen eller på gulvet i stuen, hvor ingen længere besøger dig. Måske overvis på et plejehjem, hvor du savler og skider i bukserne, uden at kunne huske noget eller nogen. Men uanset hvad, ender det med, at du bliver hjælpeløs, og så dør du. Og jeg indrømmer, at det ikke er særlig poetisk, men nu er du i det mindste advaret.